Street Defense System. Det er et selvforsvarshold, som Thomas har stykket sammen ud fra den baggrund, at man skal kunne forsvare sig selv, når man er ude på gaden. Derfor er systemet også bygget sammen af mange forskellige sektioner for forskellige kampsport. Det er så Kung Fu, Krav Maga, Aikado og Eskrima. Så vi kan se, at jeg har de forskellige farver t-shirts på. Begynderne er i hvide, letøvet er gule, øvet er grønne og avanceret er i rød. Og så er der selvfølgelig Thomas, som er i den sorte t-shirt. Som de også Stephanie vil vise, det er basisøvelser for kast og rullefald. Det er siddende og stående øvelser. Og det danner grundlag for kaste- og faldøvelser senere hen. Grundlæggende øvelser til kamp på gulv. Normalt vil man, når man er ude i gaden og bliver overfaldet, prøve at undgå at komme ned og ligge på gulvet, fordi det er både hårdt, der kan være glasskår og andre ting, men man bliver jo nødt til at øve det, hvis man kommer i den situation. Christian og Laurits viser forskellige kast- og faldteknikker.
skal vise jer nogle grundlæggende stav- og stokke selvforsvar og angrebsøvelser. Det lærer de, fordi at en af de nemmeste ting, man kan forsvare sig med, når man er ude på gaden, det vil være noget, der har den samme form. Det kan være en sammenrullet avis, eller en kø, eller knækket kost, eller sådan. Træne med en stav, det kommer fra det system, der hedder Eskrima. Og det går ud på at vide, hvordan man får et våben fra en modstander, eller at beskytte sig med et våben. Kasboldene, som vi ser her, kan I godt se, de er mere avancerede. De har ikke længere skumgummistav. Og derfor så kræver det også, at de er meget koncentrerede, når de bruger den. Simon og Lauke viser jer nogle avancerede angrebs- og selvforsvarsøvelser. Det er sammenhængende øvelser fra basis og avancerede øvelser. William og Emilia viser den mest avancerede selvforsvarsøvelse, som kaldes Chi-Sao. I direkte oversættelse betyder det din hænder, og det handler simpelthen om at have konstant kontrol over modstanderens hænder. Så vil William og Thomas vise en mere sådan spontan øvelse. Den er ikke øvet. Det er taget ud fra de ting, som de har lært i løbet af året, og så sparer de hinanden, kan man sige. Ved denne øvelse kan man også se, at selvom man er lille, kan man måske godt slå en, der er meget større end en selv, hvis man er fiks nok.